Dagen, kan du ikke lige se på lyden en gang? Ja. Jeg ligner en idiot. Vi skal lige finde noget at spise, inden vi skal ud og optage vores dokumentar om Kirsten Piils kilde. Er det højt nok? Ja. Super. Vi er nu kommet i Dyrehaven, som er over 400 år gammel, og her skal vi ind og lave vores indslag. Jeg håber, det er det. Skal vi prøve at tage endnu en? Er jeg klar igen, eller? Nej, lige meget. Vi står nu her i Dyrehaven, som er over 400 år gammel, og her skal vi ind og lave vores første indslag. Var det fint? Vi håber bare på, at det bliver godt vejr, og at ja. Ja. Jeg optager. Giv den en klap. Ja. Kirsten Piil og Hans Ernst var et forelsket par, der i 1583 boede i gøjlerteltene, der i dag kaldes på Bakken. Hans Ernst var døden nær, syg med tuberkulose. En dag var Kirsten Piil gået sin sædvanlige tur for at tappe vand på den kilde, hun plejede. Men på mystisk vis var hun kommet til den forkerte. Og det kunne godt gå hen og blive en meget traumatisk oplevelse. Ja, skal vi lige prøve at tage den en gang til? Er du klar på at tage nogle optagelser? Jeg er klar lige med det, ja. Det er fucking koldt. Ja. Det er helt vildt. Det har regnet lige siden vi kom næsten. Der var lige en gang, hvor det var, de havde lovet 4 mm, men det er sgu da mere end det. Ja, det er det. Søen der allerede blev fyldt helt op. Hold da kæft, ja. Det er 4 meter. Vandet fra den her kilde var meget mere forfriskende. Vandet fra den her kilde var meget mere forfriskende end noget, hun nogensinde havde smagt. Og hun tog det med sig hjem til gøjlerteltene. Kongens bønder var på samme tid ude at vandre, og så Kirsten Piil tappe vand fra kilden. Men hvad Kirsten ikke vidste, var, at kilden tilhørte kong Christian, som havde svoret på, at alle dem, der tog vand fra hans kilde, ville blive henrettet. Ude i Dyrehavsbakken, og jeg har bare pisset ned, hvor vi skulle have lavet de her optagelser. Det har bare været mega besværligt. Imens Kirsten Piil vandrede tilbage til hendes elskede Hans Ernst, drog de grådige bønder op til kongen for at fortælle, at hun havde taget vand fra hans kilde. Der var den. Nu tager vores cue-card. Nu gør det. Ja, nu gør det. Bum, sagde jeg, Mathias havde en cue. Ja, gå væk. Kirsten Piil gav Hans Ernst vandet fra kilden, og inden længe blev han mirakuløst rask. Kirsten Piil og Hans Ernst kunne ikke nyde deres raske tilværelse længe sammen. Det varede ikke længe, før kongen havde fundet ud af, hvem der havde taget vand fra deres kilde. Kongen havde netop besluttet, at Kirsten og Hans skulle henrettes her ved kilden. Ja! Ej, jeg skal pisse. Jeg skal fucking pisse. Ja. Vandet fra denne kilde var meget mere forfriskende end nogen anden. Mathias, du bløder. Stop optagelsen, du bløder. Okay. Hvad har du skåret på? Jeg har ikke rørt noget. Okay, skal vi holde en pause? Ja, tak. Mathias! Mathias! Jeg vil ikke gå i den her fucking skov 100 år. Mathias! Vi har let efter Mathias nu i 3 timer. Jeg ved ikke, hvor lang tid vi har været herude. Det er koldt, og Ida er også væk det sidste stykke tid. Før hun blev væk, har hun hostet, som er sindssygt hostet blod. Lad os bare finde ham. Han er lige her området, jeg er helt sikker. Lad os bare prøve at finde ham. Okay, lad os bare gå. Mathias! Lad os bare blive ved med at gå. Mathias! Jeg tror, jeg hørte noget. Ja. Mathias! Mathias! Jeg tror, jeg hørte noget den her vej. Kom løb!
Julia? Julia? Julia!